Det er på mirakuløs vis lykkedes mig at vinde et prøvespil i DR Symfoniorkester som anden solokontrabassist. Og det er ikke for meget sagt at sige, det ville jeg ikke kunne have gjort uden DKDM. Hvis man sidder og overvejer, om man skal søge ind på DKDM, så synes jeg, man skal springe ud i det. Gør det. Forbered dig og kom til optagelsesprøve. Det er ikke et valg, man fortryder. Har jeg et enormt højt fagligt niveau? Selvfølgelig så har man sin enormt højt kvalificerede hovedfag med dygtige lærere fra det professionelle klassiske musikliv i Danmark. Og så har vi nogle fantastiske orkesterprojekter, blandt andet samarbejdsprojekter med Copenhagen Fed, som har givet mig helt ekstremt meget. De musikerne fra Copenhagen Fed blander sig med de studerende fra konservatoriet. Og så har man simpelthen lejlighed til at spille et eller andet kæmpe værk sammen. Og det har haft en kæmpe indflydelse på min evne til at forberede mig godt til orkester. Fordi det går jo ikke, at man sidder der ved siden af en veteran, og så fedter lidt med det. Det skal helst lyde ordentligt. Ellers så er det svært at få foden indenfor, når det rent faktisk gælder. Så der er altid noget at lære. Det bliver du hele tiden mindet om. Og selvom man nogle gange føler, at nu går det sgu godt, så bliver man lige mindet om, at du må kun holde fri i en dag. Så skal du ind og øve igen. Fordi ellers så bliver du aldrig så god som ham der. Der går lige der. Der kom en anden, der også var god.